Velkommen til vores podcast, Bartex og min podcast, jeg ved ikke, nummer 10 tror jeg faktisk det er. Og denne her gang, der har vi besluttet, at den skal handle om ondskab. Og nu ser vi, hvor vi kommer hen. Sådan er det jo som regel, at vi starter et sted, og så sker der et eller andet. Men jeg tænker i hvert fald, at man kan let opleve, at der er meget ondskab i verden. Så vi kan måske starte der. Hvad siger du, Bartek? Jamen, penge god dag. Altså, ondskab er jo en interessant ting, fordi hvis vi kigger på ondskaben beskrevet før det 20. århundrede, så var ondskab ofte noget, som var unaturligt, som sneg sig ind udefra og ødelagde det gode. Man kan sige, altså når vi kigger på drager og lignende, altså ting der, det er noget sådan, det er noget unaturligt, der kommer og ødelægger, som vi skal altså forsage, altså fornægte og holde på afstand og alt muligt andet, nedkæmpe, fordi det er noget, altså ondskaben er noget, der ligger uden for os. Men i det 20. århundrede, så havde vi Hannah Arendt. Nu er jeg ikke velbevandret hendes tekster, men det jeg så har fået lært er, at hun snakker om banal ondskab. At ondskaben behøver ikke være unaturlig, men kan være som noget helt klart og liggende op af os. For eksempel, hvis jeg nu var i postbud i Nazi-Tyskland, og jeg var et ordentligt menneske og betalte min skat og gjorde, altså udfyldte min årsopgørelse, var god mod mine naboer, så støttede jeg samtidig et system, som slog mange mennesker ihjel. Og der skal vi måske reflektere, at ved at gøre nogle af de her banale ting, og være ordentlige mennesker, kan vi støtte noget, som er uhensigtsmæssigt. Og er det en god ting? Og hvis vi kigger rundt omkring os, hvor mange af den slags ting understøtter vi? Har vi for eksempel en alkoholiker, vi kender, som vi ikke hjælper, eller som vi nogle gange, eller vi har en onkel for eksempel, der drikker lidt for meget alkohol, og hver gang han har fødselsdag, så vi ikke skal købe gave til ham, så vi køber ham en flaske alkohol. Det kan han lide for at gøre ham glad, men det bidrager bare ikke til hans liv, vel? Så hvad er det egentlig, vi understøtter? Så gør vi folk glade ved at ødelægge deres liv, eller eller hvis man nu for eksempel, hvis jeg nu er gode venner med en fyr, som nedlægger piger på stribe og ikke vil have noget med at gøre bagefter, ikke? Er det så en god ting, at jeg understøtter ham i hans nedlægninger? At han, hvor går grænsen for? Eller vi får at vide i dag, at vi skal støtte vores børn i, hvad de gør. Jamen, hvad så, hvis mit barn gerne vil være en pornostjerne, eller prostitueret, eller bare narkoman? Skal jeg så sige, go for it, du har hele min støtte? Skal vi følges ud og købe den første sprøjte? Ja. Ej, du skal ud og møde nogle mennesker og dele lidt. Ja. Nu lyder det som om, altså nu overdriver jeg lidt, og nu dømmer jeg en række mennesker, og det beklager jeg. Men det er enormt svært, for det kommer meget på ens eget værdisæt, hvad man altså sætter op. Og samtidig med, kan man jo også debattere om, de mennesker også er onde. Altså, for en ting er, at jeg kan definere dem så onde. En anden ting er, om de så er onde. Fordi for mig for eksempel har utroskab altid betydet, at forræderi, altså man ikke gik kontrakt, og der er en, der brød kontrakten. Og man bryder ikke kontrakter. Men inden for de sidste nok 5 år mest bevidst, men jeg har jo mærket det længe, at det ikke er alle kontrakter, der skal opretholdes. For eksempel, hvad gør du, når du har en arbejdsgiver, som faktisk ikke respekterer dig? Skal du så bryde kontrakten? Hvad gør du, når
den anden part ikke overholder kontrakten. Eller for eksempel, hvis du nu har et ægteskab, nu har der har været om, nu har der været Dead Bedrooms, har jeg læst om, hvor manden har været utro, og så får han skæld ud. Og hvorfor får han, altså fordi han er jo slem og alt muligt andet, men der er ingen, der spurgt ham, hvorfor var han utro. Og det er ikke, fordi han har været utro før i tiden, men lige pludselig blev han. Og årsagen til det var, at deres seksualitet døde. Altså, kvinden trak sig fuldstændig. Og manden blev frustreret, og så på et tidspunkt blev han fristet, og så faldt han i fristelsen. Så kan man så sige, ej, men han er jo bare svag. Men på den anden side, er det okay, at ægteskabet på en måde er dødt? Altså, det er ikke fordi, at altså, kvinden kan have mange tusind grunde til det. Det kan være, hun er deprimeret, det kan være, at der er hormonale problemer. Vanskeligheden er, at det er meget let at pege på hende og sige, du gør ikke, hvad du skal. Nu får jeg hele skærmen jorden til at ryste. Du gør ikke, hvad du skal. Ikke? Men hvad er årsagen til, at de kan? Og hvad gør vi ved det? Hvordan kan vi få begge parter til at trives? Ja. Ja, det synes jeg. Jeg synes, der er allerede mange aspekter af ondskab. Og så synes jeg egentlig også, at der er, altså der er også det, at man bare lige selv er ond en gang imellem. Altså, jamen så kan man ikke. Altså der er mærkeligt nok et eller andet frydefuldt ved at snakke grimt om andre. Altså sidde og køre løs på nogen med nogle fordomme eller et eller andet. Jeg har lige været sammen med en veninde, hvor vi så, altså hvad skal man sige, så siger vi, jamen nu fordømmer jeg lige lidt, og så siger man et eller andet grimt, ikke? Ja, men jeg ved ikke, om det gør det bedre, at man er bevidst om det. Det gør det på en måde dårligere. Det kommer an på, fordi nogle gange siger man, at når man bliver bevidst om noget, så er man i gang med at forandre det. Ja, altså, men det er rigtigt. Men altså, vi sagde jo, at vi fordømmer lige lidt, før vi gjorde det. Hvis man så ligesom havde gjort det, og så sagde, åh, undskyld, der kom jeg vist til at fordømme, så var der ligesom en klar. Så... Altså, der er jo et eller andet, tænker jeg bare, der er et eller andet sådan frydefuldt i at jeg sidder og, ah, men hun er simpelthen også bare for meget, ikke? Ja. Og så kommer man jo også en gang imellem til at, nogle gange kommer man bare til at ignorere en eller anden, som man lige skulle have givet et lille skulderklap. Så der er det mere sådan en undladelsessynd, ikke? Men det kommer til at virke ondt. Og nogle gange siger man jo også bare noget grimt, fordi man er blevet vred eller irriteret, eller måske var man lige for stresset og for travl, og så siger man et eller andet meget sårende, som man egentlig godt ved er sårende. Altså. Så jeg tænker også, at der også er noget i os, der får os til at agere ondt. Og så er der jo et eller andet med, at når så den ene siger noget sårende, jamen så føler den anden en eller anden ret til at sige noget endnu mere sårende. Ja. Og så kører det altså fuldstændig, og så bliver det vel en krig lige om lidt. Ja. Men altså... Der er et eller andet, altså i min meget naive og idealistiske verden, for det er jeg også, må jeg indrømme. Men der forestiller jeg mig, at hvis man hviler helt i sig selv og er, hvad skal man sige, glad og tilfreds, så har man et mindre behov, måske helt grænsende til nul behov for at gøre de der ting, og man vil være i stand til at tage imod en sårende bemærkning, uden at give igen med samme mønt. Det forestiller jeg mig. Men altså, nu har ikke set det forekomme endnu. men på den anden side, altså, hvis man kigger på det naturlige, vrede er ikke nødvendigvis kun en dårlig ting. Nej. Fordi at det kan jo sætte en stopper for en anden, der er på overskridens grænser. Og man ser det jo for eksempel i selvforsvar, at hvis nogen kommer i nærheden af dig, så sørg for at skabe afstand mellem hinanden. Og nogle gange, så skal man altså angribe først, for at
stoppe invasionen. Ja. Og man kan så også se det samme i krig, ikke? Skal man stoppe fjenden, eller skal man bare lade dem vandre ind? Og vi har set eksempel på begge dele være dårlige. Altså folk, der kæmper til sidste mand, ikke? Det er ikke godt for landet. Men det der, hvor de bare lukker fjenden ind, og så bare smadrer alt, ikke? Er heller Ja. ikke godt. Så måske det der med at kunne svare igen, kan have sin rette plads en gang imellem. Og igen, og mange af de andre ting, der blev nævnt her, kan måske også have sin rette plads i den rigtige kontekst. Altså, jeg er virkelig bange for at sige det, ikke? Men fordi, hvad kan vi da så tillade os, hvis vi finder den rigtige kontekst? Ja. Puha. Men det kan også godt være, at det er ligesom smerte, altså når det går ondt. At smerte er ikke en dårlig ting. For når vi kigger på mennesker, der ikke kan føle, altså der man kan være blind, man kan være døv, og man kan ikke huske, hvad det hedder, når man ikke kan mærke noget. Ja. De dør jo. Altså jeg tror, deres levetid forkortes med 40 eller 60%. Fordi de kan ikke passe på sig selv. De ligger for længe på den ene side. Når de slår sig, så i stedet for at lige se hvad der sker, så fortsætter de bare. Ja. Jeg kan huske, det er længe siden, jeg var barn, der hørte jeg om en dreng, der manglede sin følelsessans, og han begyndte at hoppe ned ad trapper, fordi at det gjorde ikke ondt. Nej. Og så endte det med, at han ødelagde sin knæ. Ja. Og det er jo dybt tragisk, at altså, så måske alt det her ondskab og lidelse en del til, at lade os mærke, ikke bare på kropsmæssigt, men spirituelt i vores fællesskab, hvad der ikke er hensigtsmæssigt, og dermed, at vi giver bedre igennem universet. Det synes jeg er en rigtig spændende tanke. Altså, ja, for jeg synes, det giver rigtig god mening, at hvis ikke vi kan mærke den smerte, så reagerer vi selvfølgelig heller ikke på den. Og nu kan vi mærke den, og vi kan mærke, at der er ondskab. Vi kan mærke, at vi selv er det, og vi kan mærke, at der er ondskab omkring os på forskellige måder. Men det mærker vi jo netop som en smerte, og at det her ønsker vi ikke. Altså så vi bliver... Ja, det synes jeg faktisk er et rigtig spændende perspektiv. Og ikke alt ondskab nødvendigvis er os ondskab. Fordi vi kan jo se Nazi-Tyskland som ondskab. Men vi ikke kan glemme var, at de så jo jøder som ondskab. Så man kan hurtigt gruppere, altså sige, det her, der kan vi genkende den, I er ydt. Og, altså jeg forsvarer ikke nogen handlinger her, overhovedet ikke. Nej, nej, det er jeg med på. men hele pointen er, da jeg gik til kampsport, lærte jeg, at der var to former for smerte. Den ene var fysisk, når advarsel inden skaden kom, og efter skaden kom. Og den anden, det var frygt. Jeg fandt ud af, at jeg kunne tåle at blive slået rigtig hårdt. Ja. Men hvis jeg var bange for det, så gjorde det ondt. Okay. Så snart, så det de så lærte os, det er at trække vejret. Fordi så overilter du dig selv, og så har du svært ved at blive bange. Ja. Og når de så slår dig eller lignende, og så er det, hov, det gjorde ikke ondt. Og så tænker Nej. Man, jamen det er fordi, du var beruset af ilten. Men når du så har lært det, jamen så gør det ikke ondt bagefter. Og det gjorde så også, at jeg startede i vinterbadning. Første gang, jeg hoppede ned i iskoldt vand, ikke? Ja. Jeg troede, jeg skulle dø. Så fandt jeg ud af, at det her, det er faktisk ikke smertefuldt. Det er en sensation, som ikke er rar, men der er en stor forskel på det. Det er sjovt, for jeg tænkte netop på vinterbadning, altså da du, altså fordi der, jeg vinterbader meget, og jeg, altså min hjerne, den tror også, at det er frygtelig ubehageligt, men min krop ved, at det er det ikke, og så skal jeg bare huske at lytte mere til kroppen end til hjernen, altså, ja. Og der er selvfølgelig et sekund, hvor det er ubehageligt stadigvæk, kan man sige, hvor min hjerne ikke kan kapere det, men altså det overvindes lidt af den gode følelse i kroppen, der er med det. Ja, altså jeg har en fornemmelse af, at det er faktisk kroppens reaktion
den første reaktion, kroppen ved ikke, hvordan den skal forholde sig, og den går i panik. Og så siger hjernen, jamen jeg vil jo gerne til fremtiden undgå det. Ja, det tror jeg, du har ret i. Og Ja. Derefter, når man så dypper sig i koldt vand, den første sekund, der siger kroppen, er vi i fare? Men så siger vi, vores vision, nej, det er bare vinterbadning. Okay, nu slapper jeg af. Ja, det tror jeg, du har fuldstændig ret i. Ja. Og det er jo sjovt, så jeg tænker på, ligesom vi har med smerte her, så kan det også godt være med ondskab, at tænke sådan, ej, hvor er den person ond? Så er det måske, altså nogle gange bare en frygt for, hvordan vedkommende skal reagere, eller hvordan vedkommende Ja. er. Og vi derfor Ja, spænder det vil det jo bordet. være. Altså samtidig, når ja, hvis der er nogle, sådan nogle store rockertyper eller sådan et eller andet, ikke? Altså som, så kan man jo godt allerede tænke, at de er onde, altså inden de overhovedet er begyndt at sige noget som helst til en, ikke? Og Ja. de sådan en gammel dame som mig, er de fuldstændig ligeglade med. Så der bliver aldrig rigtig nogen større drama, vel? Men vi behøver ikke at gå så langt. Altså, jeg tror, det er en af grunden til, at vi synes, det andet køn er ondskabsfuldt. Altså, vi drenge er jo raseslag for piger. Ikke? Fordi... Ja, det har I fandme også god grund til at være. Jo, men det er ikke rart at blive afvist. Og vi føler, vi, altså, vi bliver dømt på ja. Blokken. Worth it or not. Ikke? Selvfølgelig gælder... Altså, men altså, alle drenge starter med det, tænker jeg. Måske ikke Casanova, men han var også en undtagelse. Ja. Men... Øj, hvor bliver man altså bange. Ikke? Og så hvis man så bliver afvist, og som regel bliver man afvist, fordi når du er så bange, så bliver du altså ikke den mest charmerende person. Jeg går igen. Nej, men... så kan man godt tænke, ej, hvor er de bare dømmende. Og se, nu er hun blevet kæreste med ham der. Hun er bare billig. Ikke? Så kan man blive sådan fortørnet over noget, som egentlig ikke er reelt. Ja. Og jeg tænker Det, på det, altså, jeg ved ikke, hvordan det er at være pige, men jeg forestiller mig, at det er, I har noget lignende, bare en ja, jeg tror samme det. Drama, bare en andet kostyme. Ja. Fordi der er ja. Nok lidt forskel. Jeg tror, at det er ja, den samme, altså sådan frygt for afvisning, ikke? Så ja. Tror jeg bare, at i og med, at det sådan ligger meget kulturelt forbundet, at det er manden, der skal tage initiativet. Så det kan man jo godt gemme sig i som kvinde, men til gengæld kan man jo også, altså så bliver det der initiativ, altså hvis det initiativ er en voldtægt, så bliver det jo sådan ligesom et lidt for overdrevet initiativ, ikke? Ja. Så det kommer jo også ind i det på en eller anden led, men ja, men jeg synes, det er et rigtig godt eksempel, altså at vi, fordi man frygter jo både selvfølgelig den afvisning af den konkrete, men det går jo pludselig også ind i de gange, man er blevet afvist før, og så går det jo også ind i en eller anden, jamen jeg finder nok aldrig nogen, der er ikke nogen mand til mig, altså som overskygger hele ens billede på en eller anden led. Ja. Og altså, men på det punkt er vi også på en måde, altså det kommer samme resultat, men vi er ramt forskelligt, tænker jeg. Fordi kvinderne har den udfordring, selvfølgelig partnerskab er til mere end børn, men børn er jo en vigtig del af det. Og der har kvinderne jo en kortere ramme at få børn i, ja. End mændene har, som har jo selvfølgelig ligger et pres på dem, som ikke er rart. Hvor mændene har til gengæld en anden udfordring, at vi lider mere af ensomhed i gennemsnit. Der er mange ja. Flere mænd, der ikke oplever parforhold end kvinder. Og så der er en lidt en evolutionær biolog, som har et rigtig godt, altså en forklaring på, hvad der sker blandt mænd og kvinder. Og jeg skal ikke sige, at det er sådan, men jeg synes, det giver god mening. Han siger, at kvinder har et XX-kromosom, og mænd har et XY-kromosom.
Det vidste vi, Ja. så langt, så godt. Så langt, så godt. Men Y-kromosomet er bare ikke særlig fedt. Det har mangler. Mange mangler. Som betyder, at manden har ikke en backup X-kromosom, som kvinden har. Så vi er meget mere udsatte for mutationer, end kvinder er. Okay. Som så fordi hvis kvinden sker mutation, jamen så siger den, at der er backup plan. Kvinden er bare det sikre, hvor manden er det usikre. Som betyder, at der undfanges flere drenge end piger. Men de fleste aborter, så ufrivillige aborter, er Ja. drenge. Fordi de fostrene går simpelthen til grund, de kan ikke lade sig gøre. De Nej. overlever ikke. Og selv med det, er der så mange drenge, der undfanges, at der fødes flere drenge end piger. Men drengene lider oftere af fysiske sygdomme, mentale sygdomme og andet, fordi de har ikke en backup, som gør så, at flere af dem dør Ja, så der er ret under hurtigt opvækst. jo en overvægt af piger. Lige præcis, og langsomt så bliver det udlignet. Så når vi er i, jeg kan ikke huske alderen, men jeg tror det var omkring de 20, så står vi cirka lige. Og så langsomt begynder kvinderne at overhale mændene. Ja. Men det betyder, det er ikke kun negative mutationer, der sker. Der er også positive mutationer, hvor mændene bliver bare eksperter til et eller andet, som passer lige præcis i det samfund, vi har. Som gør så også, at mændene har, nogle få mænd har mulighed for at brillere, altså de er som genetisk disponeret bedre end resten. Ja. Og så er det så, han siger, at kvindernes pligt i de sidste 100.000 år har været at udvælge de mænd, der har succes og få børn med dem. Fordi så, altså kvinderne er der baseline, og de her mænd, der klarer sig bedre, kan øge baseline hver gang, så vi Ja, udvikler os. ja. Og det synes jeg faktisk er altså, spændende at se det på også, hvordan vi så udvælger hinanden som partner, hvad vi er tiltrukket af. Hvorfor er kvinder på en måde mere kræsne, end mændene er? Ja. Men nu er der jo også noget, altså der er jo også den forskel, kan man sige, hvis man meget kigger på det i forhold til evolution og børn, Ja. at altså at allerede i første omgang hænger kvinderne jo i hvert fald 9 måneder på en graviditet, hvor at altså så der er jo også det, at man kan jo ikke altså man kan ikke vælge så mange på en eller anden måde. Nej, nej. Så man er nødt til at være lidt mere kræsen, når man vælger, ikke? Hvor man kan sige, jamen, mænd behøver jo for så vidt ikke, altså de behøver i princippet ikke at vælge så bevidst overhovedet. De kunne bare sprede, og det gør de jo også nogle gange, og så se, hvad for nogle af dem, der er vokset op, ikke? Ja. Så er de så muligvis ikke nogen kontakt med dem, men det er jo en anden sag. Men jeg kunne egentlig godt tænke mig at vende lidt tilbage til den der tanke med, at hvad nu hvis ondskab i virkeligheden er smerte eller frygt for smerte? Ja. Altså hvad kunne så være, altså hvis vi nu for eksempel, altså jeg synes, at Israel Hamas er meget, meget ondskab, og jeg synes, at Rusland og Ukraine, altså kunne vi få et andet perspektiv på det? Du kommer til at sige noget tabu. Ja. Er det, Jeg lover at bakke dig op. Når du kaster sig Jeg over troede dig. lige, du skulle til at sige, jeg lover ikke at sige det til nogen. Ja, okay. Det Det kan vi da også. hjælper bare ikke noget, når det er podcast. Men nej, det jeg prøver at sige var, hvis vi undlader at se begge sider som ondskab, Ja. og kigger i stedet for, at hver side mener, de har noget vigtigt at beskytte, Ja. som er forskelligt, så er det ikke, altså, så vil de gerne være, altså, de dygtige folk er proaktive og vil gerne bygge forsvar til at beskytte det, de synes er vigtigt. Ja. Men den her proaktivitet udlader den andens, det de gerne vil, altså værdi, de gerne vil forsvare. Ja. Og dermed så er proaktiviteten egentlig skadende for den andens Ja. kerne. Som så betyder, at der så opstår en konflikt, fordi du ødelægger min produktivitet, jamen du ødelægger min produktivitet, og sådan. Og
så altså, begriber de hinanden. Og det bedste vil jo være, hvis de kunne sige, hov, der ligger noget højere op end produktivitet, og det er, at man kan have forskellige synspunkter på det. Problemet er, at hvis den ene siger, okay, jeg tager imod jer, så er den anden ikke nødvendigvis lyst til at respektere det, og så bliver man kørt over. Ja, der er jo helt sikkert en mistillid. Altså, Og det Israel og Palæstina, begrundet. de har jo altså virkelig, virkelig mange års erfaring i, at hvis ikke, at altså, der tænker, uden at jeg sådan ved det præcist, men altså, jeg tænker både den ene og den anden part har brudt, hvad der var af tillidsaftaler. Jamen det har altså det hvis du altså, jeg tror ikke der er nogen konflikter hvor ene siden ikke har brudt nogen. Nej. Der det, og det er ikke engang nødvendigvis med vilje. Men det er nogle jo gange faktisk sker det. frygten for smerte, man vi er inde på nu, ikke? Fordi det er jo, jamen vi tør ikke at aftale med de andre, at nu stopper vi. Ja. Fordi vi er bange for, at de ikke holder den aftale, altså, og at de så... Så det er jo egentlig frygten for smerte, men kan de så, altså, hvad skal man sige, det er nok ikke nok, at de står og trækker vejret og får frygten til at gå væk, altså sådan som dit eksempel der med... Jamen individer kan ikke ændre det. Det er en helt, altså, gruppe af Ja. mennesker, der skal gøre det. Og det skal helst gøre det på begge sider, fordi hvis den ene siger, vi lægger os ned, så kommer de andre og siger, så skal vores produktivitet virke. Og Ja. Hvis den anden lægger sig ned, så kommer den anden. Og Helt sikkert. Ja. desværre er jo den ene som regel stærkere end den anden, som langsomt kører over den anden over, som så Ja. den anden rykker sig i undergrunden og bygger noget. Og så siger de andre, nå, så I er under jorden, hva? Gemmer jer bag civile og muligt andet. Jamen, det bliver, altså... Ja. Og hvis de byttede magt, altså mængden af styrke, så vil det samme ske bare i den anden retning. Ja. Så det bedste ville jo være, hvis de begge to kunne se noget ydmyghed og kærlighed. Problemet er, at det ikke er noget, der kan påtvinges. Altså, Nej. nu Nej. skal du elske ham. Ja. Det kan man ikke. Så på en måde, så Nej. kræver det en modenhedsproces. Og den Ja. smerte, det hele forvolder, bidrager selvfølgelig til, at det kan øge konfliktniveauet. Men jo mere konfliktniveauet øges, jo mere smerte kommer der. Så på et tidspunkt kan det være, at det gør så ondt, at vi lærer noget af det. Ligesom vi gjorde af 2. verdenskrig. Ja, det kan selvfølgelig, det kan være. Altså vi oprettede jo menneskerettighederne, for eksempel. Ja. Fordi før, altså... Mennesker blev bare ikke behandlet særlig godt. Der var områder, hvor man prøvede at behandle mennesker bedre end andre steder, men der var så nogle steder, der var så grusomme, ikke? At Ja. altså, Nordkorea har vi i dag, men det var meget mere udbredt dengang. Man kunne vel også, altså fordi jeg tænker, at i konflikter mellem mennesker, så kan man jo nogle gange se, jamen, hvad er det, der er vigtigt for dig? Hvad er det, der er vigtigt for mig? Altså kan vi på en eller anden måde finde en måde, hvor vi begge to kan gå efter det, der er vigtigt for os, uden at... Men altså der er selvfølgelig det med Israel og Palæstina, at Jerusalem er deres hellige by, begge to. Det gør det jo bare virkelig svært. Jamen, men det er faktisk ikke kun det, tænker jeg. Hvis vi kigger fuldstændig væk fra religionen, så tror jeg, der er en vanskelighed, at de ønsker at beskytte deres befolkning. Hver Ja. især. Og så siger de, jamen hvis jeg ikke kan beskytte min befolkning, så kan jeg ikke indgå en fredsaftale. Men beskyttelsen går ud på at sætte den anden i fare. Altså den ene side, altså Israel siger, jamen vi har den her problemstilling, at det tager vist 5 eller 15 minutter med et fly at krydse landet. Vi har Ja. ingen reaktionstid, hvis du skyder et raket. Altså du kan tage et gevær frem og skyde ud i, altså, som terrorist. Vi vil stoppe det, fordi det er Ja. sket. På den anden side siger de, jamen hvis du sætter de her forsvarsværker, så har du kontrollerer vores land. Børnene kan ikke gå i skole, uden at blive tjekket for det ene og det andet. Altså der er så mange, altså de begge sider har, altså udsætter hinanden for ting, som ikke er hensigtsmæssige. Ja, absolut. Og, men jeg forstår,
På en måde forstår jeg godt, hvorfor de gør det, og jeg har ikke noget bedre løsning. Og vi kan så finde de samme ting mellem Rusland og Ukraine. Men igen, jeg har ikke nogen bedre løsning, for uden at, jo, der er én ting, som har betydet rigtig meget siden 2. verdenskrig. Og det er atomvåben. Fordi atomvåben skaber så meget smerte, at jeg tror, det har stoppet 3. verdenskrig flere gange. Ja, det tror jeg, du har ret i. Ja. Ledelsen, den globale ledelse bliver ramt. Altså, de kan mærke det. Ja. Så det kan jo være, altså der er sådan en teori om, at hvis du vil have fred i verden, så skal du bare give alle lande atomvåben. Så er der ingen, der invaderer noget som helst. Og hvis de endelig gør, så bliver de smadret. Og vi kan godt tåle en lokal lille atomkrig, fordi der vil aldrig ske mellem store lande. Det vil kun ske mellem to bananrepublikker. Og så vil de aldrig rejse sig igen. Og de vil være som et pragteksempel til fremtiden. Og for at vise et eksempel, hvor meget vi kan tåle. Siden 1945 har russerne vist nok sprunget 1900 atombomber som prøvesprængninger. Og amerikanerne har sprunget vist 1200 prøver og to rigtige. Ja. Ja. Ja, men der, altså jeg synes faktisk, altså det kunne der godt være et perspektiv i, men jeg synes faktisk også, at hele den her tanke med, at ondskab er smerte eller frygt for smerte, altså at, også fordi jeg synes, den giver lidt den der, altså fordi lige nu, der tænker vi også de to krige, altså nu er der jo flere krige, men de to store, dem tænker vi også som noget forfærdeligt, forfærdeligt, der var nærmest evigt. Altså, altså det har Israel Hamas jo også varet evigt. Men Rusland og Ukraine er jo, altså hvad skal man sige, trods alt kun et par år, ikke? Altså, og for smerte, der har jeg, ja, det er meget mere sådan, jamen, det er jo noget, der kommer og går. Altså, jeg synes faktisk, det gør det meget mindre. Jeg synes, det er en rigtig spændende tanke, som den vil jeg tage med mig. Det glæder mig. Jamen, det er den eneste måde, jeg kan holde det ud. Ja. Det vil sige, der er noget vigtigt at lære her, som vi åbenbart ikke helt er bevidste om, og derfor gør det ondt. Der er ingen varm kogeplade her, desværre. Ja. Så kan det være, min hånd har brandsår. Men mine børn kan så måske lade være med at røre den. Ja. Ja, men det er da også et udmærket perspektiv. Selvom at, altså, det er jo let at sige, når man ikke betaler prisen, ikke? Der er jo nogle mennesker, der betaler den. Ja, det er der. Men så tænker jeg også, at, altså, altså nu for eksempel, jeg har en ukrainsk pige boende i min lejlighed. Ja. Men altså, hun rejser jo så hjem til jul, altså, fordi hendes mor er læge og bliver i Ukraine. Jeg ved ikke, om det er eget valg eller tvunget, men hun reparerer sårede soldater, så hun skal blive. Og så har hendes far valgt at blive sammen med sin kone, ikke? Og hun er så et eller andet midt i 20'erne, tror jeg, har så valgt at rejse til København. Og jeg kan godt, altså min forestilling om, hvordan et krigshærget land, altså et land i krig, hvordan det er, altså der vil jeg ikke rejse hjem til det, eller tilbage til det, vel? Men hun ved jo noget mere om, hvad det er at være et land i krig. Og vurderer jo åbenbart, at det kan man godt, ikke? Det er ikke sikker på det derfor. Men det, hvis hun har nogen, hun holder af. Så det er klart, så vil man. Jeg vil ikke gå ind i en regn af granater. Nej. Men hvis der nu var dine børn, der var der. Altså hvis du nu havde en søn, eller en bror, eller lignende. Eller hele dine, altså fætre, kusiner. Og så du havde mulighed for at rejse, men det havde de ikke. Vil du så rejse og lade være med at tænke på dem, eller vil du
komme tilbage og støtte dem på en eller anden måde, hjælpe dem. Jeg kender nogen, som simpelthen er blevet tilbage i krigszonen af den grund, de kunne have rejst. Men de siger, jeg er nødt til at hjælpe dem, fordi vi ved, hvad der sker, hvis nu min fætter dør, så er nogen, der skal hjælpe med hans børn. Ja, men det tror jeg også, at der er en stærk kraft der. Men jeg tror også, at der er en... Det er ikke for at bagatellisere krigen, men jeg kan huske, at jeg så ham krigsfotografen, hvad hedder han, Jan Grarup. Ja. Han havde sådan et meget smukt billede. Altså nu tager han også, han tager billeder, sådan nogle forfærdelige nogen, for at dokumentere krigen. Men han udstiller ikke de der forfærdelige. Det bruger han til at dokumentere, at det faktisk skete. Så nogle af de billeder, han udstiller, det er nogen, hvor der er en eller anden form for håb. Men der havde han nemlig sådan et billede af totalt ødelagt murbrokker og ting og sager. Men hvor der så går et ungt par hen over de der murbrokker, hvor man kan ligesom se, at altså hun har taget højhælede sko på, og altså hvilket ikke er det allermest praktiske, vel, men altså, men, og de holder hinanden i hånden. Altså de har sådan... Altså de har jo en kærlighed, uanset, kan man sige, ikke? Og det tænker jeg, at jeg har virkelig svært ved at forestille mig det med Gazastriben, fordi at jeg tror ikke, der er andet end elendighed. Men det er der jo eller altså det tror jeg bestemt der er i Ukraine, ikke? Altså der er også nogle kom ind på nogle... hvorhenne? Der hvor granaterne regner. Ja. Nej. Nej. Men i Kiev er det sandsynligvis bedre. Ja. Det er så... det nok. Men... Eller, ja, nå, men det skal jo heller ikke. Vi skal jo ikke godkende en krig bare fordi det er muligt at gå igennem den med hinanden i hånden. Ja. Så ja, men og jeg vi må tænker... ikke glemme, at kærligheden blomstrer op alle mulige steder. Ja, det tror jeg også, den gør. Og vi må også huske på, hvad vores soldater siger, der har været ude i krig, at det broderskab, der dannes mellem soldaterne, er jo helt fantastisk. Ja, det er også en god pointe. Så der er jo noget, altså som... Ja, der er nogle, selvfølgelig nogle flere aspekter, og men jeg synes vi skal runde af nu, men så tænker jeg for virkelig den der med at ondskab er en smerte eller en frygt for smerte, og at det er noget vi kan lære noget af, forhåbentlig. Det synes jeg er en virkelig godt perspektiv. Jamen lad os tage det med os til resten af ugen. Det gør vi. Tak for i dag, Lise.